I den her video vil jeg vise, hvordan at man folder den flettede aflukningskant på bassethunden ned og får syet den fast, sådan at den her fine fletning, den fremstår som sådan en fin lille kant hele vejen langs øreflapperne og nakken af bassethunden. Her har jeg bare lige brugt en strikkeprøve til at samle masker op hele vejen rundt i alle masker, som opskriften siger man skal, og så er jeg i gang med lige at lukke af med helt almindelig aflukning. Så det vil jeg lige gøre færdigt, og så vender jeg tilbage. Så. Og så bryder jeg bare garnet og trækker alt garnet igennem. Jeg skal se her. Bum. Og trækker det igennem lykken, som man plejer. Så kan lige en lidt lang slet her. Gør den lige lidt kortere. Sådan der. Og jeg har nu altså samlet masker op i alle masker hele vejen rundt her. Og så har jeg strikket 10 omgange i glat strik. Og så lukket af på den 11. omgang. Som I kan se her. Så er aflukningen sådan en fin lille fletning. Og den skal altså foldes ned nu. Det kan godt være, at det ser lidt stramt ud, og det krøller lidt sammen. Men det er helt fint, det retter sig ud, når man begynder at sy. Så på bassethunden, der starter man midt bag nakken. Og så folder man bare ned. Sådan her. Og prøver at få det til at ligge så pænt som muligt. Og når vi skal sy kanten fast, så bruger man en synål. Det er bare den, du bedst kan lide at bruge til at sy med. Det kan også være en nål i plastik. Jeg kan bare bedst lide at bruge en i metal. Og så skal du altså bruge 2 tråde mohair. Så det tråder jeg lige nålen med. Sådan. Og så tager jeg bare lige en god chat garn her. Og bryder lige. Og så kan jeg egentlig bare gå i gang. Jeg starter her. Folder den selvfølgelig, så retsiden vender ud af. Og lægger ned. Og så har jeg nålen her. Og fører den ind i en lykke her. Så tæt på der, hvor du vil have, den skal sidde fast som muligt. Og så op igennem fletningen. Så trækker man bare garnet igennem. Ikke hele vejen. Jeg lader bare lige en god lille ende sidde her, som jeg så hæfter til sidst. Så har jeg så min tråd her, som jeg prøver at lægge sådan, så at den følger, eller den flugter med lykken her. Ned igen. Og op igennem fletningen. Og så bare op igennem den næste lykke på fletningen. Sådan. Og så bare lige trække lidt til. Det
fortsætter jeg bare med næste løkke og op igennem fletningen den næste her. Sådan. Igen. Her igennem. Sådan. Så jeg syr faktisk i alle løkker her i fletningen hele vejen hen. Så det gør jeg lige hen til jeg når til hjørnet, og så kan jeg lige vise, hvordan at jeg fletter dem, når det er op langs en række af masker på den her led. Så lægger jeg altså bare fletning ind over her. Jeg lægger den ind over den første række af retmasker. Det er det, jeg synes, der er pænest. Fordi så kan jeg netop få den til at flugte her med kanten på den her række, så den bliver næsten usynlig. Så på samme måde, så er jeg bare for at sy ind i hver eneste retmaske her, og i hver eneste maske her på fletningen. Og fordi vi er jo samlet op i alle masker, så burde det passe med, at du kunne sy i dem alle sammen, og at det så passer sammen. Så det vil jeg gøre. Jeg starter bare her. Ups. Gør det igen det samme med den næste. Ja. Og den næste. Og den næste. Husk at stramme lidt til hele tiden. For så ligger mohairtråden så pænt sådan her langs kanten af fletningen. Og sådan fortsætter jeg bare hele vejen rundt på bassethugen, indtil at jeg når tilbage til der, hvor jeg startede, og så hæfter jeg bare enderne til sidst. Så det er altså sådan, at man syr kanten ned, og det burde blive rigtig flot, lige så snart du også har vasket og blokket hugen.